Og vi skal i gang med den, som sagt, den 9. kamp. Det er med repræsentation fra CSA.dk i det blå ringhjørne. Men der må jeg give en kæmpe stor hånd til Jon Stadil Høen! Jon Palm kommer ind her i weltervægt. Og han er altså tilbage igen, efter vi senest så ham i en vægtklasse over den, han kæmper i aften i MMA Gala i Glostrup, hvor han jo altså vandt på submission over Stefane på bane. Og nu er han altså klar igen i minus 77. Og ja, det er spændende at se ham her i aften, om han kan fortsætte sejrstigen på sidsten. Ja, og han har jo altså virkelig været i træningslokalet, fordi som man kan se på ham, så er der jo ikke voldsomt mange kilo at smide af. Men altså en underholdende fighter. Bestemt en rigtig dygtig fighter, og vi hørte lige... CSA, giv en stor hånd til Lovangjørne Jon Stadil Palm. Og mine damer og herrer, så skal vi til Odense. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til det røde ringhjørne fra Great Danes Fight Club. Er det Esben Lykker! Og der er modstand fra Great Danes Fight Club. Og så ved vi, at det er fra Odense. Fra Spidshov. Ja, og som jeg lige var kort ved at sige før, nu kommer Esben Lykker her, som vi altså også tidligere har set kæmpe til en DM-finale, hvor han måtte lide nederlag til en dygtig kæmper. Men nu er han altså klar i en lavere vægtklasse. Og da jeg snakkede med Esben Lykker omkring den her kamp, så glæder han sig lidt. Han har fået lidt mere struktur, han har fået lidt mere disciplin på, og mener altså nu, at han har fundet det sted, hvor han skal være, og klar til at tage kamp mod Jon Palm her i aften. Vendervægt op til 77,1 kilo, kampleder Larsen Rød. Værsgo. Så er vi klar. Så er vi klar til det her weltervægtopgør, ligesom kampen før. Det her er altså endnu en kamp i weltervægt. Jeg tror, at Lytschow har læst og ved og er forberedt på, at Jon Palm, han dukker sig, når han kommer ind lavt. Fordi han har stukket, som man siger, snotten lige ned i en knæ på gangen. Det har han altså. Nu har vi altså ind på gulvet med et flot skud her. Esben Lytschow, som får taget Jon Palm ned og stille og roligt prøver her at passere til side control. Nu ligger Esben Lytschow altså stille og roligt over ved sit eget ringhjørne. Det kan nogle gange godt have en fordel nemt at kunne høre sine coaches, der måske kan se nogle af de ting, man ikke selv lige lægger mærke til, når man ligger i de position der. Forsøg for Jon Stadil om at lave et sweep på ham, og det er tæt på, at det lykkes her, men får altså brugt det her forsøg på sweep og kommer ud og kommer op og stå igen. Lader til, at der var en handske, der måske lige sad som en skrue, men den er blevet rettet, så vi altså videre. Godt jab her, Esben Lytschow. Godt arbejde, Lytschow. Tydeligt se, de rammer, der er lidt bund i dem. Godt sat op her, Esben Lytschow. Flotte kombinationer. God højre her, Jon Palm. Svar tilbage hver gang, at Esben slår, så bliver altså svaret tilbage med det her low kick. Og hvor sidder den? Han sidder ikke dybt nok, og han får hovedet ud der. Arbejder underhusen ind i stedet for. God knæ til kroppen her, Jon Palm. Små 40 sekunder tilbage af første runde.
Igen rigtig flot setup af Esben Lytjov. Slag og spark. God overhand right her. Igen godt low kick. Sidste 10 sekunder. Forsøg på nedtagen bliver afværet. Godt ned til kroppen med Jon Palm. Ja, Jon Palm har meldt sig mere og mere ind. Og den var lige efter stop. Den kom lige efter stop. Jeg tror, de begge to vil tænde en enkelt slag afsted. Men lige meget været en rigtig, rigtig flot første omgang her af begge kæmper. Synes jeg, at vi ser en Esben Lysjov, der starter rigtig flot ud med gode konventioner for nedtagninger og får lidt kontrol, men altså en Jon Palm stille og roligt for arbejdet sig tilbage i kampen, får sat nogle rigtig flotte knæ op, og har meldt sig på banen igen. Så flot første runde her, begge kæmper. Og det er jo altså der, Esben Lysjov er. Da han styrer det godt, det med det jab der, det har han. Ja, han får altså det her dobbeltjab til at køre rigtig godt, men jeg synes altså, at man så Jon begyndte stille og roligt, når han dobbeltjabbede her i slutningen af første runde, så kontrede han altså med et low kick hver gang, og det gjorde altså, at han fik taget en lille smule af farten på Esben med de spark. God respekt mellem kæmperne. De vil respekt så godt, at de måske har slået efter fløjten var lyt før. Godt lukke igen. God slag her. Ja, når han sætter det sådan op, Lysjov, så kører det altså for ham. Men også fordi, at Jon han går altså lige baglæns tilbage i stedet for at prøve at vinke ud på siderne. Det gør altså, at han er nem, hvis man presser lige fremad og får sat de slag ind. Og på et eller andet tidspunkt, så er der altså en af dem, der rammer. Højt tempo, højt tempo. Kommer ned til igen her. Kan han passe på hovedet? Ja, han læser. Og handfighte. Han læser selv altså sådan her. Det var altså sådan her, at Jon han vandt sidste gang. Den sidder dybt. Ja, og Lytjov. Så er Lytjov, han kan få hovedet ud. Han dykkede selv lige ned i den. For Jon har altså brugt det her til at komme på toppen og sidder i mount nu. Han er jo. Godt forsvar, Esben Lytjov, der forventer, at han så stadig fortsat passe på hovedet. Så han igen er tilbage i den her dybe guillotine, som Jon han altså tidligere har vundet nogle kampe på. Man kommer altså igen ud og bibeholder topkontrollen. Og jeg synes også, det er frisk, at der fra begge sekundanter, eller hvad skal man sige, trænere bliver råbt aktiv, aktiv. Jeg synes nok, de er aktive, ikke? Det er de bestemt, men det er jo et spørgsmål, det her med hele tiden at holde det her pace, man måske har, og ikke bare ligge og lade sig kontrollere af sin modstander. Ja, så. God slag her, Esben Lysjov, der vælger at rejse op og prøve at passere på den måde. Nu giver han altså Esben plads til at se, om han kan få nedtænkt inden de er tilbage op og står nu. Men Nick, forklar mig lige, hvorfor Lysjov absolut vil ned på gulvet med ham. Fordi når han står op, så scorer han jo faktisk rigtig mange point. Det kan være et spørgsmål om træthed. Det kan også være et spørgsmål om taktik, at han måske mener, at han stadig er bedre end Jon Stahl på bunden også. Men det er altså begge dele, der scorer. Og nogle gange så prøver man at sætte de her ting sammen og sætte det op, så man dog arbejder på hjemme i klubberne. Og så er det et spørgsmål om, hvad taktikken er selvfølgelig. Men der er ingen tvivl om, at Esben gerne vil score nedtagen. Nu skal han altså passe på hovedet igen. Jamen, han ligger på den forkerte side. Han kommer i de problemer hver gang. Det gør han altså lidt. Men altså forsvarer rigtig pæn, men nu ender han altså på bunden her. Efter det her forsøg på dobbeltæg. Med 15 sekunder tilbage. Ja, det er to trætte fightere nu. Det er jeg ikke tvivl om. Det er det helt bestemt. Og der ser vi altså igen den her
dobbelt nedtagning, hvor han ender lige i garden. Og hovedet sidder altså fast, hvor han også får sviber ham næsten helt over i første omgang. Og til sidst formår at vende op til, at han kommer op og tager mount-positionen. Og så faktisk sætter sig op og slå. Men det er altså ikke super god taktik med den måde, han får skudt ind på. Fordi Jon får forsvaret altså med det her guillotine-forsøg hver gang. Men lige meget hvad, så scorer han altså pointene, når han får Jon på ned på kanvassen og angriber på den her måde med de her dobbeltlægs. Det scorer altså også. Men han er jo nødt til at lære af, at de tre gange, han har gjort det, der har han altså været ved at rode sig ud i nogle alvorlige problemer. Ja. Og kommer ud af det igen, det er jo så med til. Kommer ud af det, men det koster også bare nogle kræfter hver gang. Se her igen, hvordan han ruller ud og sidder altså dybt. Så er vi klar til tredje omgang, hvis vi lige har lukket burdøren. Han højt her, Esben Lytjau. Stampersporen ikke bliver for ivrig med svingene. Ja, han skal meget mere snævert, fordi det lykkes han med. Ja, han lykkes nemlig netop med det her double jab, hvor han kan sætte højeren ind bagefter. Får nedtænkt her igen. Men Jon gør altså god figur på bunden og bliver ved med at slå, bliver ved med at presse. God kontrol her for Jon Stahl Pall til trods for, han er på bunden. Han får altså sweepet her og kommer nu på toppen. God ground and pound. Sporter ud. Skal han passe på hovedet igen, Esben Lytjau. Jeg tror, det bliver afgørende, hvem der har mest på dunken, når der mangler 30 sekunder. Det vil godt se lidt sådan ud. Forsøg her selv på Esben Lytjau, der prøver at gå efter en guillotine, men får altså ikke lukket omkring Jons kroppe. Det gør altså, han stiller Ole Kravl i en half-guard-position og arbejder sig ud, fordi han ligger på tværs af kroppen igen. Kommer op i maven her nu. Så skal Esben Lytjau altså til at arbejde sig ud igen. Giver ryggen. Det er ikke en super god position at give væk, men virker til, at han godt ved, hvad han gerne vil derfra. God topkontrol af Jon Stahl i Pallen. Og så går vi ind i det sidste minut af en benhård kamp. Okay. 50 sekunder igen. Så er der altså mulighed her for Jon Stahl i Pallen måske at få sat det sidste ind og se, om han kan afslutte kampen med noget ground and pound. Så det er altså de sidste kræfter, der skal bruges her. Mulighed for arm triangle submission. Den sidder dybt, den der. Den sidder rigtig dybt. Den er der. Jeg tror, den kommer lige om et øjeblik. Ja, den er der. Jeg tror, den er der. Den er der. Esben forsvarer godt. Den. Jeg troede lige, kamplederen stoppede den. Det gjorde han ikke. Forsvarer stadigvæk. Esben Lytjau kommer ud. Men ender altså stadigvæk i bunden på den her ground and pound. Flot forsvaret Esben Lytjau, men bliver altså nu fortaget ryggen. Og så er det altså de sidste sæle, bliver sat ind her. Der er kampen slut. Flot, flot kamp mellem Esben Lytjau og Jon Stahl Pall. Ja, vi så jo sådan set alle facetterne af MMA i den her kamp. Det må man sige, vi gjorde. En virkelig, virkelig flot teknisk kamp af begge kæmper. Og Jon Palm kan altså også godt... Han har ikke glaskæb, skal jeg lige hilse sige. Det har han ikke. Han har altså, et nogle slag i aften og viser, altså, at han kæmper til det sidste. Og var meget, meget tæt på at vinde kamp på submission med små 30 sekunder tilbage. Det er også stærkt fightet her af Lytjau at komme ud af den der... Ja, så er det dommerne, der skal finde ud af, hvem der har vundet den her. Hvad sætter man pris på?
Ja, aften sidste amatørkamp gik alle tre runder, og det blev til dommerstemmerne 3-0. Til med dem og herrer, det er blå ringhjørne, og for CSA.dk, Jon Stadil Palm. Lille Bjørn, der starter. Jon Stadil Palm, tillykke med sejren. Jo, tak. Så står vi her igen. Sidste gang. En kamp i minus 84, nu er du minus 77. Hvordan var det at kæmpe den her vægtklasse? Jamen, det er jo her, jeg hører til i amatør. Men hvad, skal jeg gå pro eller hvad? Yeah! Er det fucking tid? Oh, sorry. Yeah! Det var en hårdt kæmpet kamp mellem jer begge to. Flot teknisk arbejde fra begge sider. Var der på noget tidspunkt, du følte, du fik et overtag? Jeg troede virkelig, jeg havde den der guillotine. Og jeg troede, jeg havde den arm triangle. Men fuck, man. Og jeg vidste godt, at han er svært at submit. Jeg ved, og Carsten sagde, at jeg skulle da være. Så jeg skulle lytte til dig den her gang, bro. Men han var ligesom jeg havde forventet, og jeg var bare ikke lige så god, som jeg troede. Sådan er det. Det var en flot kamp. Stor tøj med sejren. Jon Stadil Palm, a.k.a. Lillebjørn. Ja, tak. Stor kamp til Jon.